Vi kører med filmen, og det er i dag den 2. august, og klokken den er, hvad er den? Den er 7:15. Og Sanne har fanget sin første guldørred på den take. Den er fuldt levende. Og den er levende nu, og Tom er ved at prøve at tage livet af den her. Og det er sket der. Og et stort smil, Sanne. Så holder du den lige op. Så skal du lægge det der væk. Men jeg skal have et billede, jeg skal bruge. Ja. Så skal du holde mig rigtigt. Nej, vi skal lige skylle. Fanden, men jeg gjorde det i dag. Du kan selv lade hende skylden. Læg den i vandet. Ej, hvor var det sjovt. Ja. Det er sgu da godt. Lige pludselig kunne jeg bare mærke, der var et eller andet. Selvfølgelig. Så må du lige sende et billede til mig bagefter. Ja, ved du hvad? I får næsten altid sendt. Fordi jeg skal sende et billede til Bente. Hun har lige sagt, at Så, lige ud af maven. Indtil videre så filmer jeg. Prøv lige at holde den sådan fingeren op igennem munden på ja, den. det er fint nok. Ja, så kan du tæt på Sådan. den. Men det betyder meget, hvordan du sætter den. Skal vi gå over og tage et billede af den? Jeg tager lige et billede.